I dag der fulgte jeg listningen af projekt Opholdslounge til Multiparken i Skanderborg, som Brink System for Tistrup har konstrueret. Opholdsloungen er udført i træ og stål samt et gyngefællesskab med plads til to hængekøjer, to gynger og to sofagynger samt et spindelvæv, hvor der er et net, som er udspændt, hvor man kan slappe af eller fordybe sig i en bog eller bare hygge. Multiparken i Skanderborg skal skabe et attraktivt mødested for børn og unge. Hvis man vil vide mere om det her projekt, så kan man jo google det. Transportfirmaet Hans Sørensen i Aarhus stod for transporten.